Vi spørger ham, når han kommer op. Der var han. Skal vi give julemanden en kæmpe hånd? Velkommen til Aalborg. Julemand, der blev spurgt af barnet, hvor gammel er du? Ja, 551 år. Det er jo ikke en alder for en julemand. En gang så kendte jeg en, han hed Methusalem. Han var meget, meget ældre. Han blev 1280. Ja. Hold da op. Sådan. Jeg er 37, så du holder dig godt, vil jeg sige. Og det er min søde ven. Julemand, jeg kunne se, du kom sejlet ind med skibet. Hvor langt er du sejlet fra? Jo, jeg har jo taget hele turen fra Grønland. Jeg fyldte skibet slast op med masser af julegaver. Så I kan lave et lille depot her i Aalborg, så det er klar til gaver, når I skal ud med dem den 24. Er der nogen her, der måske ønsker sig nogle Lego-klodser? Det var der ikke nogen, der ønsker sig nogen, der kunne I høre. Er der nogen, der ønsker sig nogle Lego-klodser? Er der måske nogen, der ønsker sig nogle Barbie'er eller sådan noget? Jeg vil kun høre dem, der ønsker sig det. Det er sket med de andre. Er der nogen, der ønsker sig nogle bamser og sådan noget? Er der måske nogen, der ønsker sig noget PlayStation-spil? Okay. Jeg ved også, der er rigtig mange her, der ønsker sig noget Paw Patrol og noget Elsa. Eller Elsa-ting og sådan noget. Og måske noget Gurli Gris. Men ved I hvad? Det kan I komme og snakke med mig, når jeg er oppe i mit hus. For der kan I jo møde mig alle torsdag, fredag og lørdag. Jeg sidder oppe i mit hus og tager imod jeres og kan høre, hvad I ønsker jer. Nå, men jeg sejler hele vejen herned på det store, kolde Grønland. Dengang vi kom ned omkring Norge, der brændte vi ind i en stor snestorm. Så vi blev nødt til at tage et smut forbi Island. Der var der jo blevet vulkanudbrud næsten. Så der var dejligt varmt. Næsten lige stedet som nede på Sydpolen. Så kom vi op omkring Skagen, hvor der var dejligt vejr i går. Og så kunne vi sejle hele vejen ind i Limfjorden. Sikke en dejlig tur. Hvor er jeg glad for, at jeg må komme her til Aalborg. Jeg skal lige høre, er der nogle glade drenge her? Er der nogle søde piger her? Er der nogle frække voksne her? Okay, det var dejligt. Så skal jeg høre her. Er der nogen her, der glæder sig til med jul? Jeg kunne ikke rigtig høre, om der var nogen, der glæder sig til med jul. Er der nogen, der glæder sig til med jul? Lasse, har du hørt i ørerne, eller hvad? Jeg kan ikke høre noget. Er der nogen, der glæder sig til med jul? Det var meget bedre. Nu kunne I høre det. Hvor er det skønt. I kan tro, jeg også glæder mig til med jul. Nå, kære Lasse. Hvor er det dejligt at se sådan en ung og frisk borgmester her. Har du glædet dig til med jul? Rigtig meget, Julie. Og jeg har glædet mig til, at du kommer hjem til os, for det var du sidste år. Og mine 3 børn, de har faktisk et spørgsmål til dig også. De spørger, hvad er din yndlingsfarve, julemand? Min yndlingsfarve? Jeg ved ikke rigtigt. Det kunne jo være, at det var lige så hvid som sneen, eller måske lige så rødt som hjertet det er. Jeg tror, jeg satser på den røde farve. Og ved du hvad, julemand? Det er jo faktisk sådan, at vi har jo 3 sportshold her i Aalborg, der spiller i rødt. AaB, Aalborg Pirates og Aalborg Håndbold. Kan vi ikke aftale, at julemand han er fan af de 3 klubber? Det skulle vi nok gøre. De har jo den rigtige farve tøj på. Nå, hvor er det dejligt. Sikke en flot girlande. Tusind tak for alle de flotte girlander og julepynt, de har havlet heroppe. Det er virkelig flot. Giv jer lige en kæmpe stor hånd for det flotte arbejde. Så er tiden kommet til, julemand, at vi skal køre i den flotte brandbil. Der. Har vi fået en ny brandbil her i Aalborg i år? Ej, den er sej. Så vi kører en lille tur rundt i Aalborg og hilser på jer alle sammen. Kan I have en rigtig god weekend, og husk, juletræet bliver tændt 15:30. Det glæder vi os til at se jer deroppe. Ha' det godt!